Når bogstaverne danser på det hvide papir og får ordene til at vende forkert, er det svært at hente den nødvendige viden i dagligdagen. 1,5 millioner danskere har svært ved at læse. De lider af det, man med rette kalder Danmarks største skjulte handicap, læsesvaghed. Projektet adgangforalle.dk er rettet mod disse mennesker. En internetportal gør det via syntetisk tale muligt at få hjemmesider læst op. For at få hjemmesider læst op, behøver man blot at installere en fjernbetjening, der stilles gratis til rådighed på portalen. Ved hjælp af denne er man i stand til at markere teksten på en vilkårlig hjemmeside og få den læst op. Der kræves ikke andet udstyr end en almindelig PC med højttalere og en internetforbindelse. Selve kernen i talende internet er syntetisk tale, der er udviklet på blandt andet Københavns og Aalborg Universitet. Ved at markere teksten på en hjemmeside, aktivere fjernbetjeningen, overføres teksten automatisk til portalen, og herfra returneres talen til brugerens computer. Amtets sundhedsvæsen arbejder for at forebygge sygdomme og fremme sundhed. Med det talende internet har en stor gruppe læsesvage danskere fået mulighed for at agere i samfundet på lige fod med alle andre.